Meningen med dette forsøg er at finde ud af, om 2 kvinder har et defekt gen, og derfor er bærer sygdommen hæmofili A. Sygdommen hæmofili A er en blødersygdom, hvor blodet ikke stærkner som normalt. Det der sker er, at genet for et protein hjælper med at stærkne blodet, og dette gen fungerer ikke hos mennesker med blødersygdom. Det medfører en øget tendens til blødninger. Hæmofili er en arvelig sygdom, som skyldes en fejl på X-kromosomet. Denne fejl i genet opstår via mutationer, og det nedarves af X-bundet recessivt. Hæmofili er altså ikke en smittende sygdom. Det vil altså sige, at primært drenge fødes med sygdommen af bærende mødre. Dog er blødersygdom en meget sjælden sygdom herhjemme i Danmark, og ligger på en 15-20 forekomster ud af 100.000 drengefødsler. Det vil sige, at der findes ca. 300 med sygdom i Danmark. Vores case den starter på molekylær biologisk laboratorium i Skanderborg, hvor vi skal analysere gener hos 3 søstre. Her ser vi søster 1, 2 og 3. Søster 1 føder en dreng. Hendes dreng får konstateret blodsygdommen hæmofili A. Det vil altså sige, at han har arvet et forandret X-kromosom af sin mor, som er bærer af sygdommen hæmofili A. Da søster 1 har fået genet af sine forældre, er der også risiko for, at de 2 andre søstre er bærere af sygdommen. Begge søstre drømmer om at få børn. De tager derfor til en undersøgelse for at finde ud af, om de også er bærere af sygdommen. For at lave undersøgelsen skal vi bruge en mikropipette, gelelektroforesekar, strømforsyning, saltopløsning og DNA-prøver. Meningen med gelelektroforesen er at adskille DNA-stykkerne efter de forskellige størrelser. Inden man kan lave forsøget, skal man støbe nogle brønde i gelen i form af sådan nogle aflange huller. I de aflange huller i gelen ligger vi DNA'et fra de 3 søstre og DNA'et fra en rask og en syg testperson, så vi kan se, hvilke der ligner hinanden. For at få DNA-stykkerne til at vandre, er en spændingsforskel nødvendig. Vandringen foregår på den måde, at de store stykker vandrer kortest og de små længst. DNA vandrer fra minus til plus. Efter 25 minutter har DNA'et rykket sig, og vi kan nu se, hvad for nogen der ligner hinanden. Vi kan nu se, at søster 1 og 3 begge bærer sygdommen. Da brønd nummer 5 er en bærer, de er altså ikke syge, men bærer sygdommen recessivt. Og der er sket en sammensætning af XXB. DNA nummer 2 matcher brønd nummer 6, og brønd nummer 6 er en rask kontrolperson, og derfor er søster 2 hverken syg eller bærer. Så hun er rask og har en gensammensætning, der hedder XX. Det vil altså sige, at søster 3 også er bærer af sygdommen, og hvis hun får børn, er der en risiko for, at de får medført sygdommen også. Vi mener i vores gruppe, at man skal huske at tænke over, at på barnets liv, og hvor hårdt det kan være, og hvor hårdt det kan være som forældre at have et barn med en blødersygdom.